Og Christian lige downloadet a week ago. Og jeg har lige downloadet Lil Wayne. Vil I vide, at man kan downloade lovlig musik fra Feds? Hvor kan man downloade musik? Fra Feds.net. Men de kan du nok ikke finde ud af. Hvorfor downloader jeg lovlig musik? Fordi vi kan. Oscar, er der nogen, der gerne vil snakke med jer? For at vide, at Oscar har downloadet ulovlig musik. Er det rigtigt? På den der hjemmeside? Nej, vi fik taget også computerpolitiet i går. Vi kan tage jeres computer på politiet. Ja, for jeg ved, at jeg kunne downloade ulovlig musik på Feds. Det her bliver et Er der ikke fraklip. hjælp, at hente dem? Ja, de downloadet a week ago. Ja, jeg er lige gang med en dårlig sang. Jeg synes, det er lidt med ja. To-do list, your mom. Særlig behageligt. Program. Særlig behageligt. Dem, der ligger nede. Jeg skal bare gerne sove.